Det er Luna fra K-Kunst. Så er jeg ved at være klar til at gå live med R-tilbehørs gennemgang. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, hvis I vil lige give en tilkendegivelse af, at I er med, at I kan høre, hvad jeg siger, og I kan se lige nu min taske. Kan jeg se, at der er ved at være lidt flere med? Hvis jeg kan få jer til lige at skrive eller give mig en thumbs up. Fantastisk, der kom den første, at man kan både se, hvad jeg har på mit bord, og man kan høre, hvad jeg siger. Det var dejligt. Det, jeg vil vise jer i dag og de næste gange, det er tilbehøret fra de her to æsker. Nu står der faf på den her, der kunne nøjagtigt lige så godt have stået huskvarna. Det er nemlig det samme tilbehør, og de skal bruges på nøjagtigt den samme måde. Jeg har syet det her omslag med tilbehøret og lavet nogle forskellige prøver. Og omslaget, det har jeg syet efter linket fra den tilbehørstaske, jeg lavede til Stof & Sy. Og det sætter jeg lige ind her. Og der skal I huske, at hvis I får syet sådan et omslag, ikke nødvendigvis med overloktrykfødder, men til jeres symaskine, så kan I lægge et billede af det på henholdsvis Faf Danmark og Husqvarna Danmarks Facebook-side og være med i en konkurrence om noget indmad til jeres tilbehørsomslag. I skal have indsendt det inden den 30. november, tror jeg det er. Så prøv at tjekke Stof & Sys link ud, som jeg lige har lagt på, og om ikke I skal være med i den konkurrence. Jeg åbner lige op, så I kan se, hvad der er inde i. For indeni, der har jeg jo mine forskellige trykfødder. Og jeg har en ekstra lomme med elastik, sådan så jeg kan have de lidt større ting der i. Det vi skal kigge på i dag, eller det jeg vil fortælle om i dag, det er de to rynketilbehør, der er. Der er en rynketrykfod, og så er der et rynketilbehør. Om hvad de to kan, og hvad der er forskellen på dem, og hvornår man bruger den ene, og hvornår man bruger den anden. Jeg åbner lige op, og så finder jeg lige de to ting frem. Her var rynkefoden, og her var tilbehøret. Og en god ting, jeg snupper også lige vejledningen med. Sådan. Og så finder jeg lige hovedpersonen. Overlukker. Jeg skal lige svare på et spørgsmål her, så vender jeg lige tilbage. Og I kan godt sende spørgsmål til mig. Jeg skal prøve, om jeg kan besvare dem. Løbende. Der var lige en mere, der skal lige have et svar, som kan komme på. Sådan. Allerførst så skal jeg have afmonteret den trykfod, jeg har på. Og det gør jeg ved at hæve trykfoden her om bagved. Jeg skal prøve at gøre det sådan, så I kan se. Jeg trykker på knappen her. Bagerst. Sådan. Den der lille hvide knap der. Og så trækker jeg trykfoden ud.
så lukker jeg, tager jeg min rynke trykfod i den, der hedder G. Og den sætter jeg ind under. Sådan. Sænker. Og hvis ikke den går på første gang, så trykker jeg på den hvide knap, og så falder den ned på plads. Eller så kan jeg lige give den et lille ryk, så er den faldet ned på plads. Så. Den her rynke trykfod, det glemte jeg faktisk lige at vise jer, så nu tager jeg den lige igen. Den har en rille her i bunden, som gør, at rynkerne de kan være her, når det bliver kørt igennem maskinen. Så jeg sænker lige igen og sætter den på. Så. Og så tager jeg manualen, og vi arbejder på at få fremskaffet en dansk oversættelse af vejledningen. Men der står, at den her mand, den kan bruges, hvordan den bliver sat på, og der står, hvordan man skal, hvilke indstillinger man skal lave, og dem har jeg lavet. Jeg har sat alle mine tråde til trådspændinger til 3. Og jeg har sat min stinglængde, den sætter jeg lige om et øjeblik, til 2,5. Og jeg sætter min differentiale op på 2. Og jeg sætter min differentiale. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan dreje så meget rundt, eller så drejer jeg lige kameraet. Min differentialeknap, den sidder her. Den kører jeg på lige i omgangen af 2. Og jeg har en ganske almindelig tretrådet overlock. Så prøver jeg lige at syre her. Og I kan jo se, hvor fint det rynker herhenne bagved. Og det jeg egentlig lige glemte at sige, det er, at jeg har en lav skærebredde til det, jeg skal bruge den til lige om et øjeblik. Så har jeg sådan en fin rynk her. Nu tager jeg lige og rynker til den anden side også. Og det, jeg har skåret her, det er en strimmel stof på 5 cm i bredden. Og det, jeg er i gang med, det er den her. Så jeg vil gerne have den her sat ind som en form for en dekoration. Så nu sætter jeg min skærebredde op. Så jeg drejer min kniv, det er til den anden side. Jeg drejer min kniv, så den rykker længere til højre. Og så tager jeg et stykke stof, som jeg skal sy den på. Det lægger jeg hernede, så det lige går ud til kanten af kniven. Og så tager jeg min strimmel her, som jeg lige har rynket nu, oven på trykfoden. Oven på trykfoden, der sidder der sådan nogle mærkelige riller, markeringer. De markeringer, de viser, hvor min nål den er. Så når jeg nu skal til at sy den her på, for ikke at den røde tråd her, den bliver synlig, så skal jeg lige sørge for, at den yderste nåletråd, den ligger imellem de to nålemarkeringer, når jeg begynder at sy. Oh, ret mod ret. Vi vender lige det hele om. Og ved det, jeg nu har gjort min skærebredde bredere, så kommer jeg ikke til at komme i karambolage med min sting her, selvom jeg rykker min stikning en lille bitte smule til højre. Sådan. Så har jeg fået syet på den ene side. Så
Så vil jeg sætte et stykke stof mere på den anden side, og så har jeg det felt, jeg har her. Hvis I nu kunne tænke jer at sy med, så har jeg lavet en udførlig materialevejledning til alt, hvad jeg har brugt. Den ligger på min hjemmeside, krogkunst.dk. Og der er simpelthen minutiøst nævnt alle de ting, jeg har brugt til min taske. Eller til mit omslag. Jeg er ikke helt sikker på, at den her trykfod, den er beregnet til eller udtænkt til at skal lave den her form for dekoration. Jeg tror snarere, den er tænkt til at holde til eller rynke til, hvis det er sådan, man syr en form for kjolesyning. Jeg sætter lige min differentiale ned igen. Og så vil jeg sy det her absolut smukke ærme. Den her smukke ærmekuppel vil jeg sy på. Og nu har jeg altså ikke lige et helt for- og bagstykke, så jeg starter lige hernede. Bare med at sy op af kuppelen rundt i ærmet. Så begynder jeg lige at sy på. Og nu er jeg ved at være det sted på min kuppel, hvor jeg gerne vil have den holdt til. Det er ikke fordi, jeg vil have det rynket, men jeg vil gerne lige have holdt min ærmekuppel til. Så jeg sætter min differentiale op på 1,5. Og så syr jeg videre, uden at strække det underste lag stof, men egentlig bare arbejde stoffet ind i maskinen. Så er jeg om igen, hvor det er sådan, at jeg måske havde en markering, eller hvor jeg ikke længere skal have en holdning på mit stof, og så sætter jeg differentialen tilbage ned på 1, eller neutral. Og så syr jeg videre. Og jeg havde min ærmekuppel, altså den, der skulle holdning på, den havde jeg nederst, fordi det er den, min transportør skal arbejde med. Og I kan allerede se nu her, hvordan min ærmekuppel, den ligesom har en form for holdning herinde i. Og hvis jeg vender rundt og åbner min ærmekuppel op, så vil I også kunne se, at der er en lille bitte holdning. Sådan, så kan I se ind. Der er simpelthen en lille bitte holdning her. Altså den har været holdt en lille bitte smule til. Og det er utrolig nemt at gøre med den her rynkefod her. Det var det ene sted, hvor det er sådan, at den her rynkefod er virkelig god at have. Et andet sted, hvor den er god at have, det er, hvis man skal have lagt et eller andet, der er rundskåret op. Nu sætter jeg lige differentialen ned på 0, eller på 1 igen, altså neutral, og så syr jeg lige en cirkel rundt. Jeg har en dug, jeg har en nederdel, jeg har et eller andet, der er rundskåret. Det behøver jeg vist ikke gøre færdigt, det her. For det kan vi allerede nu se, at når jeg begynder at lægge den her om, og vil lægge den her op, så får jeg altså virkelig en udfordring. Jeg får nogle grimme læg. Hvis jeg bruger min rynkefod og sætter differentialen, nu skal jeg lige være sikker på, at I kan se her, sætter differentialen op på højeste tal, og jeg behøver faktisk ikke engang at ændre på min stinglængde. Jeg kunne godt sætte min stinglængde op, men det er faktisk slet ikke nødvendigt. Så prøver jeg lige at køre en tur mere. Så jeg har lavet et eller andet her, der ligner en badehæt, en brusehæt, men
Hvis jeg lægger den sådan her, og så begynder at lægge mit svømmerum ned, så kan I se, hvor meget nemmere det bliver at få det her til at blive pænt, når jeg skal sy hele vejen rundt for at lægge den her rundskåret op. Så er det simpelthen holdt til, så jeg kan egentlig sy helt fladt, så jeg får ikke nogen rynker på bagsiden, som jeg skal sidde og kæmpe med og få lagt ind. De er simpelthen arbejdet ind i kanten af stoffet, fordi jeg har brugt rynkefoden og differentialen. Og hvor meget differentiale og hvor lang stinglængde man skal bruge til et bestemt stykke stof, det skal man lige sidde og teste og lege sig lidt frem med. Det var rynketrykfoden. Så har vi også det her mærkelige aggregat. Det er et rynketilbehør. Og det skal jeg lige have monteret, men først så skal jeg trykfoden af, fordi den skal jeg bruge den almindelige trykfod til. Så jeg hæver lige trykfoden, trykker ned og sætter den almindelige trykfod på. Sådan. Så skal jeg have åbnet op. Det kan I godt se. Så skal jeg have åbnet op herinde i. Sådan. Og jeg skal have fat i min værktøjskasse. Og jeg skal have fat i den store skruetrækker, der følger med jeres overlukker. Og så skal jeg have fat i det her mærkelige aggregat. I skal have den til at vende, sådan så at I har den, den hvide skrue her, den skal vende ud imod jer. Og så skal den sættes ind i, jeg skal lige se om I kan se, det kan I godt. Der er simpelthen en revne der. Der skal den sættes ind. Sådan. Og det er ikke sikkert, at den kan komme ind. Hvis der er sådan den her skrue her, den er stram, så kan I ikke få den ind. Hvis den var strammet til, nu har jeg brugt den her nogle gange. Så min skrue, den sidder løst. Det kan man godt gå hen og få en vittighed ud af. Det behøver I ikke. Men det kan godt ske, at I ikke kan få jeres tilbehør til, så skal I simpelthen bare skrue skruen løs. Skulle lige have lidt mere. Sådan, og så skal den skrues fast. Og så lukker jeg lige her ind. Og jeg starter lige med at have en differentiale på 1. Og så skal jeg lige have rynket. Og jeg lægger mit stof til. Det stof, der skal rynkes, det lægger jeg nederst. Og jeg kører lige hen, sådan så jeg har fat. Og jeg tager det stykke stof, det skal rynkes til. Det lægger jeg ovenpå. Se. Sådan. Og jeg kører lige hen, sådan så jeg har nålen nede i begge lag stof. Og så sætter jeg min differentiale på det, jeg nu gerne vil have min differentiale på. Og så kører jeg bladet her. Det kører jeg ind imellem de to lag stof. Sådan. Og begynder lige så stille at sy. Og jeg holder egentlig bare stofferne hver for sig og sørger for, at de kommer til at ligge herud til kniven. Så har jeg fået syet på. Det er på min prøve. Der er det felt der. Så nu skal jeg have syet på i den anden side også. Så jeg laver lige en markering for at få det til at ligge på det samme sted. Så laver jeg lige en markering. Og så trækker jeg den der ud. Og så syer jeg lige hen til i nærheden af markeringen. Og så lægger jeg mit stof ovenpå. Og en differentiale på 1, så jeg får stofferne til at køre ind i samme hastighed, så de kommer til at blive ud for hinanden. Sådan, så har den fat. Så sætter jeg min differentiale op igen og skubber bladet ind på plads. Sådan.
jeg fået syet på med ensartet rynk i begge sider og en flot og professionel afslutning på bagsiden. Den her fod, den er også rigtig god til for eksempel etagenederlæge. Og jeg skal lige have syet nogle strimler sammen til min etagenederlæge, så jeg sætter min differentiale ned på neutral igen, og jeg trækker mit blad fra, sådan så jeg kan komme til at sy uden at lave rynker. Sammen her. Og det er jo det, der er det smarte ved, ved det her rynketilbehør. Det er jo, at den kan sy uden at lave rynker. Simpelthen ved, at man fjerner, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den, bladet, dimsen, og sætter differentialen på neutralt, så kører den som en almindelig rynke, eller som en almindelig overloksy. Sådan. Så er jeg klar til at sætte den første rynk på, eller den første strimmel fast, så jeg har mit øverste stykke, som ikke skal være rynket. Det lægger jeg lige ind her, og så sætter jeg lige ind, så jeg får fat, og sætter min differentiale op på 1,5-2 stykker. Og jeg kunne godt i det her tilfælde også ændre på min stinglængde. Det er den inderste knap, den kan jeg godt sætte lidt højere op. Så får jeg endnu mere rynk, og så syr jeg. Så har jeg fået den første etage sydpå. Så tager jeg den næste etage. Og lægger på. Hov, der har jeg ikke været helt kontinuerlig med, hvad der var ret og hvad der var rang. Trækker lige bladet til side, sådan så at jeg nemt kan komme til at anlægge stoffet til. Hov. Og ved det, jeg ikke behøver at skal have bladet med heller til at starte på, gør også, at jeg meget nemmere kan arrangere stofferne, uden at det ene af stofferne forsvinder, imens jeg er ved at lægge stofferne til. Sådan, og nu har jeg fået fat, og så skubber jeg bladet ind imellem de to lag. Og det, der jo gælder om her, det er jo at have nok strimmel. For det er, man kan godt regne ud, hvor meget stof man skal bruge, hvor lang strimlen skal være. Men medmindre man skal sy rigtig meget, så er det en tidskrævende og en materialekrævende proces. Så i stedet for det, så have nok strimmel, have nok stof. Det er den nemmeste vej at gøre det her på. Fik jeg syet den anden etage på min lille etage nederdel. Det er jo en lynhurtig måde at lave sådan en etage nederdel, og så et elastik for oven. Og så har man den smarteste kjole til både sommer og vinter, alt efter hvilket stof man laver den i. Og meget, meget nem at lave med det her rynketilbehør. Jeg skal lige se, om der er nogen, der har stillet nogle spørgsmål ud over hvordan man kommer på. Det er der ikke. Er der nogen af jer, der har nogle spørgsmål, som jeg skal svare på, inden vi stopper for i dag? Så vil jeg gerne gøre det. Hanne, hun spørger, om det skal være en tretrådet overlock.
jeg har brugt en 4-trådet overlock her. Om det er en 3-trådet eller en 4-trådet, det er, kommer fuldstændig an på, på stofkvaliteten og, hvilket, og hvor, bred man vil, eller hvor bred man vil have sømmen. Hvis det er noget tyndt stof eller tyndere stof, så vil jeg egentlig umiddelbart anbefale, at man bruger en 4-trådet. For det kan godt trække. Altså den her trykfod er faktisk ikke så slem til, det, til at trække stoffet væk fra nålen. Men det kan trække en lille bitte smule, og der er jo altså bredere den her søm. Så fordi sømmen er bredere, så har man mere styr på sit stof. Så til de store eller voldsomme rynk her, der vil jeg helt klart anbefale en 4-trådet overlock. Og ja, du kan godt lave den på din Hobbylock 2,5, men det er jo en helt anden trykfod, det er ikke det her. Tilbehør her, den kan ikke sættes på din 2,5, der skulle du simpelthen have en rynket trykfod. Ja, Jytte, du kan godt få lov til at se den her video lidt senere. Jeg skal nok få den lagt på her på min side, og jeg vil også gøre dit forsøg på at få den lagt på min YouTube-kanal lige om lidt, når vi er færdige. Så det kan du godt. Det her, det var, hvad jeg ville vise jer i dag. Næste torsdag klokken 1 igen, går jeg live med noget andet tilbehør. Jeg har ikke lige helt bestemt endnu, hvilket tilbehør det bliver. Men jeg kunne forestille mig, at det blev et af de 10 tilbehør, der var i de her æsker til de her lækre air-maskiner. Hvis ikke der er flere spørgsmål, så vil jeg takke af for i dag, og så ses vi igen om en uges tid.